Sådan der. Jamen, velkommen til træningsaften. I dag skal vi tale om filteknikker. Og jeg skal vise file og filteknikker, og hvordan jeg filer en negl, så man får den til at få den samme facon og udseende hver gang. Men allerførst så starter jeg lige med at vise, hvad det er for nogle forskellige file, vi har. Og hvordan man kan bruge dem. Der er nogen, der har præference for nogen, der er måneformet eller bananformet. Der er nogen, der har præference for, at de skal være lige og smalle, eller tykke og brede. Og vi har heldigvis lidt af alle file. Så det er super dejligt. Og velkommen til dem, der lige kom ind. Hvis ikke I er muted, så må I selvfølgelig gerne mute jer, når jeg snakker. Ellers så er det ikke til at høre, hvad jeg siger. Sådan der. Men jeg starter lige med at tage lidt file fra en ende af. Vi har nogle forskellige file. Jeg starter lige med Perfect. Hvis man er til en bred fil, så har vi den her til at starte med at tage, enten produkter med, eller hvis man nu har puttet lidt for meget produkt på, når man arbejder, så har man en 150 side på den, der ikke er logo på, og en 180 side på den, der er logo på. Og der kommer lige mere 2 sekunder, sådan der. Og velkommen til dem, der lige er kommet ind her i sidste sekund. Jeg er bare startet med at fortælle om først de forskellige file, inden vi går i gang med fileteknikkerne. Men den her, den kan jeg specielt godt lide, fordi den er sådan lidt bred i det, så den er faktisk meget stiv. Så når man skal have lige linjer, så synes jeg, den er rigtig god, fordi den giver sig ikke helt så meget, til trods for, hvis man godt kan finde på at være lidt heavy-handed en gang imellem. Og den findes også i Astonishing, og den fine side er altid den med logo på, altså 150'erne er den med logo på, 180'erne er den med logo på, og den, der ikke har logo på, er den grove side, altså 150'erne. Så har vi begge mærker også vores buffer, som man enten kan bruge til naturneglen, eller til at komme oven, altså at buffe oven på sit produkt. 180'erne. Man siger altid, at man ikke må bruge mindre end 240 på en naturnegl. Og det er også rigtigt, når det er sådan en fil her, vi snakker om, som har en hård kerne, men en fil eller skråstreg en buffer, som har en meget blød kerne, der må man godt bruge 100/180. Og igen her, der ser vi på filen, at den fine side, altså 180'eren, er på logosiden, og den grove side, altså 100'eren, er på den blanke side. Så har vi den anden 240'eren, som jeg også godt kan lide at bruge til preppen. Og grunden til, at jeg kan lide at bruge den, det er fordi, her i de her ender her, der kan man komme rigtig godt ned i voldene, og man kan komme rigtig godt op mod neglebåndet og skubbe en lille smule på neglebåndet. De har den samme grid på begge sider, som I kan se, den hedder 240-240. Den ene er smal, og den anden har en buet side. Den buet side kan jeg godt lide at bruge op mod neglebåndet også, hvis det er, at jeg skal file i mine filesteps. Og det er simpelthen fordi, så er risikoen for, at man kommer ud og rammer neglebånden eller huden. Den er selvfølgelig mindre, ved man har en buet fil. Og det samme gælder faktisk både for 180 og 150. Så jeg kan se dem alle sammen her. Det er den samme slags fil, bortset fra facon, og igen, der er det lidt smagssag, hvad man bedst kan lide. Jeg tror, du skal slå din lyd til, Pernille. Jeg kan heller ikke få lov at mute dig eller unmute dig herfra, så jeg ved ikke, om du kan høre mig. Du skriver i hvert fald ind i den gruppe, så skal jeg lige svare dig herinde. Jeg tror, du skal slå din lyd til. Sådan der. Men igen, det er også kun lige for at vise, at der findes mange forskellige file, og det er lidt præferencer, som jeg bedst kan lide at bruge. Så jeg bruger lidt af hver, faktisk.
Så har vi den her, den er lidt speciel for Astonishing. Det er en fil på den ene side, og buffer på den anden side. Bufferen det er en 100 buffer, og filen det er en 180. Og den har også den buede side, så den er rigtig lækker at bruge op mod neglebundet. Jeg elsker den her. Den passer mig rigtig godt til, at man kan arbejde med den, og hvis man så lige vil vende den om og buffe det område, man sidder med, så har man begge dele i en fil. Den hedder en combo-fil, hvis man leder efter den. En af mine yndlings. Sådanne. Så skal vi i gang med først at gennemgå filestepsen. Og i vores træningsprogram, der har vi 12 filesteps, og det lyder måske meget, men det er simpelthen fordi, at selve neglen er delt op i områder, så hver gang man tager et filestep, så ved man, at man rammer det rigtige sted på neglen. Så hvis jeg lige sådan, tager en tegning ind her, som jeg har lavet, eller nogle tegninger. På den første side her, der kan vi se filestep 1, 2 og 3. Og grunden til, at jeg har lavet dem 1, 2 og 3 på den samme side, det er fordi filestep 1 og 2, det er sidelinjerne. Så det vil sige, filestep 1 og 2. Jeg skal nok vise det på en rigtig negl også bagefter, eller på min lille ven. Sådan der. Filestep 1 og 2, det er sidelinje 1 og 2. Når jeg skal have min fil, så er det vigtigt, at jeg kan se kernen på min fil. Som I kan se her, så har jeg filen vinkelret ind på min negl. Det vil sige, at jeg skal kunne se min kerne, når jeg filer op og ned, så får jeg en lige linje på min sidelinje. Og det samme gør jeg på den anden side. Når jeg så skal have filestep 3, det er den, der bestemmer faconen på min negl. Hvis det er en firkantet, som vi laver til eksamen, så holder jeg den også vinkelret ind på min negl og kører fra side til side. Hvis det er, at jeg vil have den buet en lille bitte smule, så kan jeg vinkle min fil sådan her. Jo mere buet den er, jo mere afrundet bliver den her. Så herude i spidsen. Sådan der. Jo mere vinkelret jeg holder den, jo mere firkantet bliver den. Så filestep 1, 2 og 3, det er sidelinje 1, sidelinje 2, og så facon på neglen. Filestep 4 og 5, der skal jeg ramme det her område herovre. Og det her område herovre. Så det vil sige, det er den ydre del af min C-kurve, altså konveks. Så når I hører ordet konveks, så er det den yderste del af C-kurven. Og hvis jeg tegner C-kurven, her der kigger jeg på min negl oppefra, hvis jeg kigger på min negl den her vej indfra, så vil jeg se min C-kurve, den så sådan her ud. Så det her, det er konveks, og filestep 4 og 5 ligger her. Så I kan se, jeg bevæger min fil op over neglen og ind mod midten. Op over neglen og ind mod midten. Så hvis jeg viser det med en fil, så starter jeg stadigvæk på samme måde, som jeg gjorde i filestep 1 og 2. Men jeg filer ikke hernede igen. Jeg lægger filen ind mod neglen. Hvis jeg filer hernede hele tiden, så filer jeg alt mit produkt der nede ved neglebåndet. Og det vil jeg selvfølgelig ikke. Så jeg lægger min fil, ligesom jeg gør på filestep 1. Men så vinkler jeg den ind mod min negl. I kan godt se, hvis jeg holder den sådan her, så vil jeg jo file hernede i det område, hvor jeg har fil på filestep 1. Så jeg vinkler den ind mod buen af min negl, så jeg kan file frem og tilbage, og så op over neglen. Og igen, jeg skal nok vise det, når vi lige kommer over på min model her. Men jeg tager simpelthen og filer sådan her, frem og tilbage, og op over neglen, ind mod centerlinjen. Frem og tilbage, og op over neglen, ind mod centerlinjen. Og det gør jeg på samme måde på den anden side også.
Og grunden til, at jeg viser dem i par, det er fordi, at når man allerede sidder og arbejder i den her facon, hvis man kan sige sådan på den her måde, så jo mere du gør den samme bevægelse, jo mere bliver den ensartet på alle neglene. Så derfor så tager jeg altid filestep 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 på alle neglene, filestep 3 på alle neglene, filestep 4 og 5 på alle neglene, og så fremdeles, for at få den mest ensartede negl som muligt på dem alle sammen. Så 4 og 5, den yderste del af C-kurven, altså konveks, i hver område. Så skal jeg også have filet den midterste del af C-kurven. Og så kommer vi til filestep 6. Sådan der. Den midterste del, den kan jeg arbejde med på 2 måder. Jeg kan holde min fil sådan her op over neglen. Det, der er vigtigt, det er, at jeg har en vinkelret linje, når jeg arbejder, og ikke går sådan her, for så ødelægger jeg new style, som jeg skal hele tiden have hvad skal man sige, en linje, hvor du lægger fladt ned på neglen. Så vi vinkler den ikke sådan her, og vi vinkler den ikke sådan her. Jeg kan enten arbejde den her vej fra, eller jeg kan vende min hånd og arbejde den her vej fra. Altså den her vej fra. I kan se, at min håndbevægelse kører anderledes. Enten så kan jeg arbejde nedefra og op efter, eller så kan jeg arbejde oppefra og ned efter. Og igen, der er man nødt til at føle efter, hvad der føles bedst, når man arbejder. Nogen har rigtig svært ved den her bevægelse, fordi samtidig med, at vi kører op og ned, så skal jeg jo stadigvæk følge min C-kurve. Igen, hvis jeg lige tegner C-kurven, så filestep 6, den ligger heroppe på centerlinjen. Men det er jo ikke en lige linje, min C-kurve, den er jo buet. Så samtidig med, at jeg kører frem og tilbage, så kører jeg også tværs over centerlinjeområdet. Jeg håber, det giver mening. Så det vil sige, at jeg kører frem og tilbage samtidig med, at jeg bevæger min fil i den retning, i længderetning og i den retning, som C-kurven har, altså op og ned, men også fra side til side. Det var centerlinjen. Så skal jeg have lower arch. Og lower arch, det er den, vi har hernede. Lige før der filte vi det her stykke her. Filestep 6. Så her, der skal vi så file 7 og om på den anden side 8. Fordi, som vi også kigger her på, så har vi jo en lower arch på begge sider. Igen, der kigger vi ind fra siden, altså den her vej fra, og ikke længere oppefra, fra siden af, så skal jeg kunne se min kerne på filen, når jeg arbejder frem og tilbage i lange lige strøg. Vi arbejder meget med lige linjer, så er det vigtigt, at vi tager lange lige strøg, fordi hvis vi gør sådan her, så er det sværere at styre, hvordan vi filer. Men hvis man lærer at tage lange, hvad skal man sige, mere rolige, kontrollerede strøg, så får man en pænere lige linje. Så først så tager jeg på den ene side af min negl, og så tager jeg på den anden side af min negl. Og jeg vinkler min model / kundens negl, så jeg kan se det her view, jeg viser jer her. Jeg sidder ikke sådan her og gør sådan her, fordi så kan jeg ikke se, hvad det er, jeg laver hernede. Jeg er nødt til at vinkle om, så jeg kan se, hvordan jeg arbejder på min side, hvad skal man sige, min lower arch. For hvis jeg gør sådan her, så kan jeg nemt komme til at vinkle min fil op og ned, hvis jeg viser det fra siden af. Der er ikke nogen, der kan se, om min fil den snupper lower arch eller ikke snupper lower arch. Så derfor så vinkler jeg, så jeg kan se, at min lower arch går lige ud fra sidevolden. Det vil sige, som her på tegningen, lower arch går lige ud fra sidevolden.
Så det var filstep 7 og 8. Så er der filstep 9, 10 og 11. Og 9, 10 og 11, de hænger rigtig meget sammen, fordi det er hele området oppe ved neglebåndet. Og vi har 9, 10 og 11. Det er en lille bitte smule anderledes, når jeg så filer dem. Jeg plejer at gå ned i grit. Hvis jeg har brugt en 150 til at tage fasongen med, så går jeg i hvert fald ned i en 180'er. Og hvis ikke jeg har ret meget produkt op mod neglebåndet, kan jeg godt finde på at gå ned i en 240, for ikke at ødelægge kundens neglebånd. Jeg vil helst ikke ramme det her, og jeg vil kun ramme det produkt, jeg har til at sidde her også. Og når jeg skal starte på filestep 9 til 11, så er det vigtigt, at jeg igen arbejder og flytter kundens hånd, så jeg kan se, hvor jeg arbejder. Jeg starter her midt på neglen faktisk, herfra, og så bevæger jeg mig frem og tilbage, samtidig med, at jeg bevæger mig ud mod neglebåndet. Og det ser sådan her ud i praksis. Jeg kører sådan her, og så arbejder jeg mig ud mod neglebåndet. Jeg kører sådan her, og arbejder mig ud mod neglebåndet. Og det gør jeg ved alle 3 steps. For at jeg kan tage det sidste step, altså step nummer 11, så er det rigtig vigtigt, at jeg har taget filestep 9 her, kørt ud, filestep 10 her, kørt ud, så er jeg igen nødt til at vende min kundes hånd for at komme hele vejen ned i sidevolden og køre ud mod neglebåndet. Så I kan godt se, at jeg drejer fra at kigge ovenfra og arbejde på den her side, og arbejde midt for, så drejer jeg hele hånden og arbejder på den modsatte side, så jeg hele tiden har fuld udsyn til det område, jeg filer. Så det er 9 til 11. Altså cuticle-området. Så skal jeg have det sidste område på neglen, som vi ikke har rørt ved nu, og det er det her område her. Og det er det, vi kalder apex. Hvis jeg tegner neglen ovenfra også, så I også kan se det. Så ser den også sådan her ud. Det er lidt skæv, den der negl der. Så vil det også være det her område her, som vi ikke har rørt ved endnu. For at tage det, det er det eneste tidspunkt, hvor jeg filer på tværs af neglen. Og grunden til, at jeg tager det, det er fordi, at når jeg har taget alle de andre, så kan jeg godt få et lille område der, hvor der ligesom er en kant og en kant. Og den der kant der, det der område, det vil jeg jo selvfølgelig gerne have gjort blødt, så det har en fin bue i stedet for. Så derfor så tager jeg min fil og filer på tværs hen over det, men kigger fra siden af. Så jeg filer på tværs hen over det, og kigger fra siden. Har jeg fået fjernet den kant, hvis jeg har lavet en kant? Det var alle filestepsen. Og det kan godt være, det ser ud af meget, men når de engang sidder på ryggen, så er de faktisk rigtig rare, fordi hvis man så laver en fejl, så ved man, jeg skal tilbage i filestep 1 eller 2, fordi min sidelinje herude er ikke rigtig. Så kan jeg rette den ved at gå tilbage og rette i det filestep, som dækker det stykke af neglen. Så det jeg gør nu, det er, at jeg starter med en fil, og så tager jeg den der sidelinje, og den der sidelinje. Så det vil sige, jeg lægger min fil op, som I kan se, vinkelret på neglen. Hvis I kigger fra siden af, så vil det se sådan her ud. Den ligger ikke fuldstændig plan. Den er en lille smule
vinklet nedad, og det er den for ikke at skære min kunde der. Så hvis I ser det fra siden af, så vil det se sådan her ud. Og hvis I ser det forfra, eller fra ovenaf, så vil det se sådan her ud. Som I kan se, så filer jeg på hele den linje der på én gang. Og det er det, jeg gerne vil, fordi så får jeg en lige sidelinje. Hvis jeg kun filer på halvdelen, eller inderste halvdel, eller hvad man nu kan komme til, så risikerer jeg at få en buet sidelinje, eller det vi kalder en gravid negl, hvor den buer ud af for at smalne igen i spidsen. Så det er vigtigt at holde kundens finger rigtigt, holde rigtigt på filen, og lægge filen i en rigtig vinkel ind mod negl. Og så kører jeg filen frem og tilbage, indtil jeg synes, at nu har jeg været over det hele. Sådan der. Og I kan se, hvor jeg har filet, der hvor der er mere mat. Så tager jeg på den anden side. Før kan I se, at jeg holder sådan her på filen. Det gør jeg selvfølgelig for stabilitetens skyld af min fil, når jeg skal sidde og arbejde. Det kan jeg ikke, når jeg skal over på den anden side, for så vil min pegefinger være i vejen. Så derfor, når jeg tager den over på den anden side, så tager jeg pegefingeren nedunder og holder på filen sådan her. Og så bruger jeg min lange mand over på den anden side til at støtte med. Men som I kan se, jeg filer på samme måde i lange strøg. Indtil jeg synes, at nu har jeg ramt hele vejen ned på min sidelinje. Så skal jeg have filestep 3. Og som jeg sagde før, hvis den skal være helt firkantet, så har jeg den fuldstændig vinkel på. Hvis jeg skal have den afrundet en lille smule, så kan jeg vinkle min fil, og set fra siden af, så vil det se sådan her ud. Den afrunder mere hjørnerne, hvis den er vinklet, og den bliver fuldstændig firkantet og vinkelret, hvis den er helt vinkelret ind på enden af neglen. Så holder jeg sådan her og kører frem og tilbage. Og der er det vigtigt, at jeg holder godt fast på kundens hånd også, så fingrene ikke sidder og gør sådan her, for det er meget ubehageligt for kunden. Sådan der. Så har jeg filet den frie kant. Så skal jeg tage 4 og 5, og I kan godt huske, filestep 4 og 5, det er jo det her område, og det her område. Så jeg lægger den ind, ligesom jeg gjorde ved filestep 1, holder godt på negl, men vinkler filen ind over min negl, og filer op mod midten. Og hvis jeg vinkler den, så vil det se sådan her ud. Jeg lægger den ind, og filer frem og tilbage, og op mod midten. Så jeg filer den yderste del af min CK, altså den yderste del af konveks. Og her skulle I passe på, at I ikke gentagne gange bliver ved med at file her, hvor vi har filet på filestep 1, fordi så fjerner I alt produktet. Så når I lægger jeres fil, så er det vigtigt, at I lige lægger det ind væk fra filestep 1, fordi filestep 1 er jo den første, vi tager hernede, som ser sådan der ud. Så jeg vinkler den og filer op over. Skal lige sørge for, at min model her ikke taber hendes negl, og filer op over CK'en. Så jeg lægger den frem og tilbage ind mod midten. Som I kan også se, så er det også hele det her område, jeg filer på. Og det gør jeg på den anden side, og der fjerner jeg igen min tommel, ikke min tommel, min pegefinger, så den ikke sidder i vejen. Her tager jeg den ikke nedover, men der lægger jeg den op på selve filen i stedet for. Og så gør jeg det samme
Så jeg hele tiden får en flot buet C-kurve. Så jeg ikke ødelægger den C-kurve, jeg jo har. For hvis jeg bare filer fladt, så vil jeg få et flad område på C-kurven. Det er lige 2 sekunder. Der er nogen, der er oppe ved min dør. Jeg er lige nødt til at gå op og se, hvem det er, for jeg er lige hjemme. 2 sekunder. Jeg er lige tilbage på et par minutter. Det må jeg undskylde, der var lige nogen, der bankede på døren, så jeg er nødt til at gå op og svare. Sådan der. Jeg kom til filestep 6, og som I nok husker, så var filestep 6 den her inde midt på centerlinjen. Og den kunne tages på 2 måder. Enten ved, at jeg holder min fil nedefra og filer op over neglen, eller ved, at jeg holder min fil oppefra og filer ned over neglen. Det, der er vigtigt, når man gør det her, det er igen, at man husker at kigge fra siden af, at man ikke vinkler den, men har den til at ligge fladt, så vi får en newstøj negl. Og så endnu mere vigtigt med filestep 6, det er, at mens vi kører frem og tilbage, så skal vi huske at følge den øverste del af C-kurven, så vi får et fladt område. Så sådan her. I kan stadigvæk godt se, at jeg vipper filen, sådan jeg får filen hele centerlinjen, men samtidig med sørge for, at jeg holder mig på den bue, som der er min C-kurve. Sådan. Hvis jeg skal tage filesteppet op fra, så tager jeg lige fingrene af min hold her. Og så igen, jeg filer langs med, holder på den øverste del af filen, og gør sådan her. Så hvis I ser det fra siden af, så ligner det jo det andet, jeg har bare ved i den anden ende af filen, og filer oppefra og ned, i stedet for nedefra op. Og sådan en ting, når I filer, det er ikke håndledet, der skal file. Håndledet skal faktisk være lige, for ellers så laver vi ikke lige linjer. Hvis vi gør sådan her, som rigtig, rigtig mange gør, når de filer, så det er super svært at lave en lige linje. Så I skal egentlig arbejde på at holde håndledet lige, og så bevæge albueledet i stedet for. Så det vil sige, når I filer, så er det albuen, gør det sådan her, så det er albuen, der filer og bevæger sig frem og tilbage. Sådan her. Så hånden, den egentlig er lige, men I kan godt se, at jeg laver et filestrøg frem og tilbage. Så er det lettere at lave lige linjer. Så skal jeg have filestep 7 og 8, det vil sige, det var lower arch, så jeg vender min kundes hånd eller finger, og holder igen godt ind mod neglen, og så sætter jeg min egen fil op mod, så jeg kan se kernen, og køre lige så stille. Der skal helst ikke være ret meget her, der skal tages af, og tager man for meget af, så mister man sin lower arch. Så jeg tjekker, hvad der er nødvendigt at fjerne, og kører et par gange frem og tilbage på filestep 7 og 8, og så er det ordnet. Sådan der. Så fjerner jeg lige en lille smule støv her. Det gør jeg rigtig meget, når jeg filer.
Så skal jeg have filestep 9, 10 og 11, og det er jo dem heroppe i neglebåndsområdet. Og det vil sige, der vil jeg gerne skifte over til en fil, der er buet. Og det er jo så for at undgå, at jeg ødelægger min kundes neglebånd her. Og som jeg viste før på tegningen, når jeg skal have filestep 9, så er det her, filestep 10, så er det her, og filestep 11, så er det der. Så det vil sige, at jeg starter herude fra, bevæger mig frem og tilbage, og så trækker jeg ned i huden på min kunde, og bevæger mig op mod neglebåndet, indtil jeg kommer helt ned i kanten. Og igen, der er ingen grund til at file herude, fordi her har vi jo filet med filestep 2. Så det er heroppe, jeg gerne vil file. Så jeg starter igen oppe på neglen og ud mod neglebåndet. Så vender jeg kundens finger, og så tager jeg filestep 10. Igen, jeg starter oppe på apexet næsten, og filer ned mod neglebåndet. Og jeg filer begge retninger. Og grunden til, at jeg filer i begge retninger, det er fordi, hvis jeg kun filer én vej her, så bliver det ofte lidt skævt. Men hvis man filer i begge retninger, så har man en tendens til, at det bliver mere symmetrisk. Så når jeg filer, jeg kunne også godt bare have gjort sådan der, men jeg risikerer så, at jeg presser hårdere den her vej, fordi jeg er højrehåndet, og når jeg så vender den om og skal file den her vej, så får jeg ikke lavet den samme runding. Så derfor så er det vigtigt, at I arbejder i begge retninger. Så jeg starter næsten op på apex og arbejder mig ud mod neglebånd. Jeg holder lige ved neglen her. Og som I lige hurtigt så før, når jeg så skal have filestep 11, så er jeg nødt til at vende kundens finger sådan helt rundt. Sådan der. Det vil sige, at hun har hænderne den her vej, men jeg gør sådan her. Og det kan man altså godt, for det gør jeg på alle. Det ser voldsomt ud, men det kan faktisk godt lade sig gøre. Og grunden til, at jeg tager ved med begge fingre heroppe, og lige vinkler fingeren rundt, så den egentlig bare, hvad skal man sige, bøjer midt på, så kan jeg nemlig se hele mit område på filestep nummer 11. Altså det sidste område her. Oppe i neglebåndet. Og grunden til, at jeg starter herude fra og arbejder mig ind imod neglebåndet, det er simpelthen fordi, tit og ofte, så får folk sådan en lille tyk område her, og et lille tyk område her. Og dem kan jeg fjerne ved, at jeg starter med at file herfra og ud. Hvis jeg kun tog rundt i neglebåndskanten, så vil jeg ikke fjerne de her områder her, som man nogle gange har tendens til bliver lidt tykke. Sådan der. Det var filestep 9, 10 og 11. Så var der filestep 12. Og filestep 12, det var jo det her område, som vi ikke helt sådan havde rørt ved endnu. Altså der, hvor den linje der fra neglebåndet op mod apex, og den linje der fra apex og ud til den frie kant, de mødes. Hvis jeg har filet meget af, så kan jeg godt have en kant tværs over. Så det vil sige, den bløder jeg op. Sådan der. Så jeg har fået filet alle steder. Nu har jeg ramt alle steder på hele neglen. Sådan der. Og så kan jeg faktisk bokse den. For at tjekke, om man nu har lavet flade områder, så tjek neglen. Altså I vender kundens hånd, så I tjekker fra client view og kigger ned langs med jeres convex, altså den yderste del af CK'en.
så kan I se her, der har jeg min C-kurve hele vejen rundt der. Det er min C-kurve. Og der kan I se, hvis jeg lægger noget mørkt bagved, havde der været et fladt område herover, så vil jeg kunne se det. Og så ved jeg, at det er enten filestep 4 eller 5, fordi det var, hvis der var et fladt område herude, så var det på den yderste del af C-kurven. Så det vil sige, at når jeg kigger her, så kan jeg også sagtens se, hvad det er for et filestep, jeg skal bruge for at rette det til. Ja. Så det er en vigtig ting at huske at kigge på client view, og så øve filestepsen. Hvis det er, at man hurtigt gerne vil have filestepsen til at sidde, jamen så kan man øve filestepsen op, også imens man så buffer. Fordi når jeg så har filet min negl, så buffer jeg den også hele vejen rundt. Så hvis det er, at jeg vil øve, så de sidder hurtigere på ryggraden, så kan jeg gøre det i alle filestepsen også. Ellers så vil jeg buffe den tværs, men igen sørge for, at jeg kommer helt ned i kanterne. Og det vil jeg gøre, fordi hvis ikke jeg sørger for det, så får jeg ikke nogen pæne kanter, når jeg afslutter med min topcoat. Så I kan se, at jeg gør det samme her. Hvis jeg skal hele vejen ud, og sørge for, at jeg får filet hele vejen herud, så vender jeg min kundes finger, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Og det samme her, jeg vender min kundes finger, og trækker huden ned, så jeg kan se, hvad jeg laver. Og når jeg så synes, at nu er den buffet over det hele, jamen så fjerner jeg først lige støv. Så lige det her væk. Sådan der. Og så vil jeg tage min UV-cleanser. Og rense grundigt af. Og så er den klar til at lægge topcoat på. Hvis I arbejder i gelé, så er det faktisk meget taknemmeligt, når I filer. Fordi nu er det her så lige akryl, jeg har lagt på. Så det ser en lille smule mat ud i forvejen. Men hvis det er gelé, vi arbejder i, så er det blank, når det er hærdet. Så det vil sige, at I kan virkelig tydeligt se, hvor I har været med filen, eller hvor I mangler at være med filen. Og så tænker jeg, at jeg åbner op for spørgsmål. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Jeg tænker nok mest på jer, som ikke har lært de her filesteps før. Jeg har et spørgsmål. Ja, selvfølgelig. Jeg ved ikke, 1 og 2 og 7 og 8 virker meget ens på mig. Men det er måske nok, fordi jeg måske ikke har opfattet det rigtigt. Vi går ind og kigger på tegningerne igen, og jeg kan også vise det her på. Altså 1 og 2. Jeg slukker lige min. Det er den her. Den der sidelinje. Og den der sidelinje. Men 7 og 8, det er nedenunder. Så filestep 1, det er faktisk her på siden, og 7 og 8 er nedenunder. Så hvis du kigger på din C-kurve igen, så det stykke der, og det stykke der, det er 1 og 2. Og det stykke hernede, som er under, det er 7 og 8. Ja, det havde jeg ikke lige fanget. Du kan godt se, hvis jeg nu tegner den lidt stor, min C-kurve her. Ja, jeg er med. Det er jeg slet ikke registreret, ja. Ja, så er der nemlig et sted hernede under, hvor man skal sige, hernede, hvor det stopper produktet. Men hvorimod etteren, det er lige det første stykke her af C-kurven heroppe. Ja. Kan du se det nu? Yes, det er forstået. Tusind tak. Det var lidt. Så skal jeg lige se, var der et spørgsmål, hvor kom det hen? Jeg skal lige se, det var vist her i chatten. Skal man bestå, eller skal man følge disse steps for at bestå, eller kan man have en anden rutine og rækkefølge?
Jeg vil sige, hvis man gerne vil have et diplom for os, så skal man meget gerne kunne de her feel steps. Og man må ikke bruge elfil til eksamen, det er kun håndfilen. Så jeg kan egentlig bare sige ja, det skal man. Det var en meget besværlig måde at sige det på, egentlig. Beklager. Men det er jo selvfølgelig fordi, at hvis man kan de her feel steps, så kan man også feel en new style negl. Så derfor er det vigtigt at lære dem. Jeg håber, det giver mening. Er der andre spørgsmål? Jeg har et. Det er så ikke vedrørende lige field steps eller noget som helst. Natasha vil rigtig gerne kunne komme ind og se, men den skriver, at hun ikke har adgang, fordi hun ikke har været tilmeldt de tidligere live. Er det sådan, at man kan komme ind og få lov at se de tidligere live? Ja, selvfølgelig. Det kan man sagtens. Jeg er bare nødt til at vide, hvad det er for en mail, jeg skal melde til. Ja, okay. Ved du hvad, jeg beder hende om at lige skrive det ind i den der gruppe, vi Hvis har. du bare sender mig mailen, så kan jeg sagtens melde hende til. Super, det er bare fordi, det passer altid med, at hun lige skal putte børn, når tidspunktet er her. Det er Og så hun sagde, fint. det er så ærgerligt, jeg vil så gerne være med, men det passer altid lige med, at jeg skal putte børn, og først er ude der igen, når klokken den er et sted mellem 7:15, 8:30 måske, eller mere, hvis nu er børnene ikke lige gider at skal putte eller et eller andet, ikke? Det er ikke noget problem. Jeg skal bare have hendes mail. Ved du hvad, jeg beder hende lige om at sige, hun skal smide sin mail inde hos dig. Ja, det er så Inde i fint. den der gruppe, så hun kan blive tilmeldt. Fordi jeg har lige haft tagget hende i den der, hvor de tidligere live lå ind i, men så kom hun frem og sagde, hun kan ikke se den. Altså, det er kun dem, nej, som så jeg det skrev, hun sendte mig et screenshot af, den skrev, at hun ikke kunne komme ind og se, at hun ikke havde adgang. Ja. Og så sagde jeg, jeg skal nok lige... Hvis hun prøver at gå ind og have adgang, så kan hun spørge, om hun må få adgang, så får jeg faktisk det sagde jeg så også til hende, jamen prøv en gang, og ellers så skal jeg nok lige prøve at høre ad, om det måske er muligt. Så jeg kan også bare bede hende om, at hun lige, i stedet for at hun skal lægge sin mail ind, så kan jeg lige bede hende om at bare og anmode det Natasha Eberg. Det kan også bare gøre. Det er ikke noget problem. For mig er det lige hvad hun gør. Jeg skal bare vide, hvem det er. Ja, men det er Natasha Eberg, så jeg siger til hende, hun bare skal prøve at ansøge om det. Så. Ja, det er så fint. Super. Tusind tak. Det var så lidt. Det var sådan set det, jeg bare havde spørget om. Ja, det er så fint. Ellers nogle spørgsmål? Nej. Jamen altså... jeg har også et Jeanette, hvis det ikke behøver at være omhandlet fileteknikkerne. Ja. Det er egentlig mere sådan noget med, hvordan kan jeg vide på en model, om de skal have noget, hvis jeg bare skal lægge helt almindelig farve på, altså gel polish. Man kan så vide, hvem der sådan skal have rubber gel på, og hvem der skal have, altså hvis de ikke skal have forlængelse eller noget. Forstår du sådan lidt, hvad jeg mener? Ja, det forstår jeg sagtens. Og ved du hvad, der vil jeg så sige, der er du nødt til at for det første at kigge på din kundes negl. Fordi er det nu en meget tynd, meget bøjelig negl. Hvis du for eksempel, hvis den er lige så hård som den her, nu er min negl ved at gå igennem her, men hvis den er hård, hvis du tager ved spidsen af neglen og gør sådan her, og den ikke giver sig, så er det ikke nødvendigt at have en. Men hvis det er en blød negl, som kan gøre sådan her, når du tager ved spidsen af den, eller du kan bukke den frem og tilbage meget let, så vil jeg lægge rubber på, fordi så er det en blød negl. Og derved så kan gelpolishen knække, hvis neglen simpelthen er for blød. Okay. Og hvor mange lag vil du så putte? Ja, jamen det gør det nemlig. Og hvor mange lag vil du så putte på den der rubber gel? Igen, det kommer an på, hvor blød neglen er, fordi hvis det er sådan helt blød, nærmest lige så blød som papir, så vil jeg egentlig bygge lidt op i min rubber base gel. Altså jeg vil lægge selvfølgelig det helt tynde base layer, som vi laver, og som vi normalt kalder det. Men så vil jeg faktisk lægge måske 1-2 lag mere på, og måske behandle det lidt som en forstærkning, men en meget tynd forstærkning. Ja. Er det meningen? Jamen det gør det. Okay. Du kan nøjes med at lægge 2 lag på og ikke gøre noget, men du kan også lave dit apex, og det vil sige, du kan bygge struktur i neglen med en rubber og file den til, hvis det er nødvendigt. Okay, super. Så fint, tak. Det var også lidt. Så bare prøv at mærke efter, hvis de er meget, meget bløde, så skal de have flere lag på, og hvis det
er en lille bitte smule blød, så kan et almindeligt base layer give lige det ekstra styrke, som den har behov for. Ellers nogle spørgsmål? Jeg har et. Ja. Det var i forhold til akrylgelé, det kursus, der var for nu en måned siden eller sådan noget. For der siger du, at du starter med at lægge et helt tyndt lag akrylgelé, før du bygger op. Og jeg tænkte bare, jeg får smadret mine pensler. Jeg bruger rigtig mange pensler, fordi jeg får smurt akrylgelé ind i dem. Hvordan undgår man det, når man skal lave det der helt tynde lag? Det er vigtigt, altså for det første, at du ikke tager for meget produkt. Så en lille bitte kugle, du kan altid tage mere, en lille bitte kugle, og så er det vigtigt, at du har så meget væske på, at du kan glatte dit produkt, uden at du skal presse det. Så du skal kunne glatte det lige så stille, uden at du skal ned og presse ned i produktet. Så snart du begynder at presse ned i produktet, så hænger produktet fast i penselshårene, og så er det lettere at komme til at ødelægge dem. Så der må selvfølgelig heller ikke være så meget væske på penslen, så det hele drypper af, og du presser væske ned i produktet, fordi væsken, hvis den bliver presset ind i produktet, så kan den også forkorte levetiden for produktet, fordi væsken skal egentlig bare gøre, så penslen den glider. Giver det mening? Ja, det gør det. Og jeg tænker også, at forskellen er, at jeg har forstået det som om, man nærmest skulle sådan gnide det ned i neglen, eller sådan. Det er ligesom man gør med en base coat. Nej, faktisk. Og det har jeg misforstået. Nej. Og når du lægger det helt tynde lag, så er det faktisk, jeg kan lige prøve at se, om jeg kan, jeg skal lige finde en. Jeg skal lige finde min pensel i 2 sekunder. Ja, og så når jeg lægger det første lag, altså det tynde, klare lag, så gør jeg det, fordi når jeg har en skabelon, så kan produktet ikke hærde nedefra. Og jeg gør det samme med gelé. Så hvis jeg nu tog en skabelon, nu ved jeg godt, at jeg har min lille model her, men hvis jeg nu tog en skabelon og lige holde den op til, så for at det produkt, jeg lægger herud, altså egentlig det, der skal være min forstærkning. Nu siger vi, det her det er naturneglen, der går hertil, så vil jeg gerne forlænge den. Så det vil sige, at jeg lægger en lille bitte smule klar herude, og så lægger jeg det fra side til side, så jeg har det som min skabelon, i stedet for den røde her, eller grå, eller hænger hvad for et mærke man bruger, eller hvad nu farve den nu har. Så det vil sige, at når jeg så tager skabelonen af, så har jeg en lille forlængelse, der er klar, som jeg så kan lægge den hvide ovenpå, uden at jeg har problemer med den hærder i bunden. Så der er ingen grund til, at du lægger klar over det hele her. Den skal kun lige op og sørge for, at den sidder fast på naturneglen. Giver det mening? Ja, det var en thumbs up. Super, Camilla. Andre spørgsmål? Jeg har et spørgsmål igen. Ja. Hvad nu, hvis man, altså nu, jeg kan bare kigge på mig selv jo, ikke også? Nogle af mine negle nede ved neglebåndet er ekstremt smalle, og så går de ligesom ud af, du ved, en vifte. Ja. Og så har jeg et par stykker, der er ekstremt brede nede ved neglebåndet, og er meget brede ude for enden også. Ja. Ved den frie kant. Jeg har sådan meget, hvad med dem? Hvad vil du? Du tænker, din neglen ser sådan her ud. Nu er det måske lidt fortegnet. Ja, men bare fortegnet, fordi de er lidt... Kan du overhovedet se, hvad jeg laver? Jeg tegner det lige lidt. Men nu kan jeg. Jeg synes, det igen, jeg overdriver, ikke også? Men mere sådan for at forstå, er det det, du siger, at det her nede,
Ja. er smallere end det her ude. Så det vil sige, at du har ikke en negl, der ser sådan her ud fra naturens side af. Jo, et par stykker, men ikke alle sammen. Nej, men nogle af dem er mere brede Ja, herude, end de er her. Og omvendt. Og omvendt, ja. Altså, det man kan gøre, ja, hvis du vil sørge for, at du selv har hvad skal man sige, får pæne forlængelser, så vil jeg jo sørge for, at den her, den bliver pinchet. Ja, om jeg kunne jo også risikere at støde på nogen, der havde sådan nogle negle. Ja. Ikke? Eller hvad? Men hvis du pincher den, så kan du pinche den i en facon. Igen, det er meget fortegnet det her. Ja, men det er Men fint nok. du pincher den, så vil du sætte din pinching-klemme her. Og så får den selvfølgelig mere C-kur på, men du kan pinche den ind i en, hvad skal man sige, smal facon. Ja. Giver det mening? Ja, det giver mening. Så det vil sige, når jeg har min skabelon her, så jeg gerne vil have, at den skal være smallere, så sætter jeg først hvor har jeg min tweezer henne, hvad hedder det? Det er ikke naturneglen, man pincher på, vel? Det er for forlængelsen kun, ikke? Du kan sagtens pinche på naturneglen også, du skal bare være forsigtig. Okay. Så det kan man sagtens. Jeg har nemlig også det samme problem, at nogle af mine negle, de er meget brede, fordi jeg neglebider også. Ja. Man må gerne pinche på naturneglen, man må bare ikke pinche, så kunden er ved at ryge i loftet. Så hvis jeg tager visseren her og bare giver den gas, så gør det jo vanvittigt ondt. Det handler om at pinche, sådan at man gelinde lige så stille trykker den ind. Så det vil sige, man kigger på sin kunde, og så presser man en lille smule, så spørger man, gør det ondt? Siger de nej, så kan man måske presse en lille smule mere. Så for eksempel når man er til konkurrence, så pincher man også neglesengen for at få den så smal som muligt. Så for at det ikke gør ondt, så vi tager den her af. Jeg sætter ikke min pincher sådan her, og bare presser til. Jeg sætter min pincher sådan her, fordi så pincher jeg lige der. Og også på den anden side. Og så holder jeg. Det vil sige, ovenfra vil det se sådan her ud, ikke? Så det vil sige, at jeg sætter min pincet sådan her ind, og presser de her ind, som egentlig er vinger. Ja, super, Hvad siger du? Hvornår gør du det? Altså når den har været i lampen i hvad, tænker du? Altså hvis det er gelé, så gør jeg den. Hvis det er gelé, så gør jeg det i det klare lag. Altså det der ekstra lag, jeg laver på skabelonen, ikke også? Og så giver jeg det 20 sekunder, og så pincher jeg. Hvis det er akryl, så kan jeg pinche, når jeg har bygget hele, hvis det nu er den franske kant, så kan jeg pinche lidt efter lidt. Men jeg er nødt til at gøre det, inden det er fuldhærdet med gelé eller akrylgelé. Fordi når det er fuldhærdet, så nytter det ikke noget, du pincher. Så når jeg pincher, jeg kan også vise det på den her, så pincher jeg jo først med den her. Ja. Og det kan jeg ikke gøre i geléen, enten det er hærdet. Og det der, jeg gør det i den klare, fordi den er som regel så hård efter 20 sekunder. Jeg kan stadigvæk pinche den, men den er ikke så blød, at jeg ødelægger den. Og så holder jeg den her på, og så sætter jeg den her på, og så giver jeg den fuld tid ind i lampen. Hvis I ser den fra siden af, så den ser sådan her ud. Ja, jeg har godt set dem, jeg kendte dem bare ikke. Ja, og det er en pinche. Er de ikke kun til akryl, de der? Nej, dem kan du sagtens bruge til gelé også. Okay, nu har jeg de der små, bitte, klare klemmer. Dem kan du også sagtens bruge til gelé. Okay, super. Jeg bruger kun dem her, fordi jeg gider ikke at have flere forskellige. Ja, dem har jeg købt for Nail Perfect en gang for lang tid siden. Ja, du kan sagtens bruge de andre også, det er fint. Det er bare fordi, jeg synes ikke, der er nogen grund til at have mere end en slags, hvis man kan nøjes med en. Så hvis man har en negl, som er skæv, så kan man altid pinche den i den rigtige facon. Perfekt. Det er selvfølgelig lidt sværere, hvis man har en, der er meget bred hernede, som så er meget tynd herude. Men så vil jeg korte den helt ned. Så
hvis du har det omvendt, jeg tegner og fortæller lige igen her, det er altid lettere at tegne. Jeg har en negl, der ser sådan her ud. Som faktisk er lidt omvendt. Lige nøjagtigt. Ja. Så for at jeg kan få en negl, der ser pæn ud, så vil jeg file den så langt ned som muligt, inden jeg skal lave min forlængelse. Ja. Og så lægger jeg min skabelon på, og så vil jeg lægge produkt på. Og så kan det godt være, at jeg ikke lægger helt så meget produkt på heroppe, som jeg gør lige der. Men igen, så snyder jeg en lille smule, så det der lille hul, hvis der er et lille hul der indenunder, at det bliver fyldt ud med produkt. Giver det mening? Ja. Men det gør jo også, at det er lidt bredere negl. Ikke Det også? bliver en lidt bredere negl, ja, for du kan ikke lave den smallere, end det den er heroppe. Nej, lige nøjagtigt. Men man kan få den til at se smallere ud, fordi 2 lige linjer, uanset om den så er firkantet, eller 2 lige linjer, og den er afrundet, ikke også? Ja. Så vil neglen se smallere ud, end hvis den er kort. Og så sådan her ud. Ja, selvfølgelig. Ja. Eller den vil se sådan her ud. Ja. Du kan godt se det. Så jo, altså, og igen, det er fortegnet det her, men forstå mig ret, jo mere smal og jo mere lige linjer vi har, jo flere lige linjer, jo mere smal og lang ser neglen ud. Det er synsbedrag, men det er, eller ikke synsbedrag, optisk bedrag hedder det faktisk. Ja. Jeg er ligesom med skæve tænder, der er lige og så videre. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Og det er rigtig godt, du overtegner, fordi det giver forståelsen, altså det er tydeligt at se. Ja, hvad det er, man skal. Ja, lige nok. Jamen, tusind tak. Ja, det var så lidt. Ellers nogle spørgsmål? Jeg har et spørgsmål. Er det muligt, at du kan gemme vores de her videoer et andet sted end Dropbox? Som du ved, så har jeg virkelig problemer med det der Dropbox. Den vil have, at jeg opretter min egen Dropbox, og jeg har ikke plads til flere, jeg kan gå ind og kigge på. Altså det er simpelthen fordi, jeg tror, du trykker det Det har forkerte jeg så lige haft problemer med, Hanne, det der. Men så gik jeg ind, så kan du trykke på noget, der hedder C-mappe. Ja. Ligesom Og den så- step by step, jeg sendte dig. Jeg har lige og taget jeg 2 har billeder gjort i det. dag. Jeg har fulgt dine anvisninger, og alligevel så beder den mig om, at jeg selv skal downloade og oprette en Dropbox. Jeg kan ikke komme ind og bare kigge inde på din. Men det kan alle, så der er et eller andet, der er forkert. Og jeg tænker, at så er du nødt til at komme forbi en dag, og så må vi kigge på det der. Jeg vil godt prøve lige at lægge de 2 billeder ind, jeg har downloadet eller taget i dag derinde, til at jeg ligesom skal kunne huske det, fordi jeg fik også hele tiden den der frem, at nu er din Dropbox fyldt, og du kan ikke have mere, og du skal oprette, og bla bla, det blev den også ved med at komme frem med til mig. Ja. Så fik jeg fundet ud af, at jeg bare skulle kigge længere nede og trykke der, og der har jeg faktisk sat nogle rundkreds rundt om, så dem kan jeg lige prøve at lægge ind i chatten, så kan du se dem derinde, hvis du er derinde i, er du det? Men Nej, jeg er Hanne, ikke inde i jeg kan jeres. bare sende dem videre. Jeg sender dem bare videre til Hanne, fordi Hanne Men er ved du en hvad, af så mine prøver jeg lige at egne lægge dem derind. Ja. Det bliver så fint. Super. Fordi jeg kan ikke lave den, jeg kan ikke lave den step by step til jer, fordi når jeg går ind, så ser hele min Dropbox jo anderledes ud, da det er min Dropbox. Så den step by step, jeg sendte ud, det der er en anden pige, der har lavet en, der hedder Trine, og hun er her ikke i dag, fordi hun har fødselsdag. Så det giver god mening, så hun kunne ikke. Ellers så var det planen, at jeg ville spørge hende, om hun ville vise det. Fordi når jeg går ind på min Dropbox, så ser den selvfølgelig helt anderledes ud. Men Hvor ligger den step by step? step by step, den er lagt ind i den gruppe. Okay, en Facebook-gruppen. Nej, den messengergruppe, som jeg har lavet, der lagde jeg billederne op step by step. Super. Og jeg kan se, at Dorte har delt noget nu.
Jeg har lige lagt dem ind i chatten her, hvis det er, at man... Så kan I Og alle det sammen er se dem, dem der her sat også. rundt ring om, fordi den blev også ved med at skrive det der med, at jeg hele tiden skulle oprette og alt det der. Og så fik jeg fundet ud af, at hvis jeg kiggede længere nede, og jeg var også inde og hente en ny app, og den opdaterede og alt muligt, og den har sendt mig, jeg ved ikke, hvor mange mails på, og nu min Dropbox, den er fyldt. Men så fik jeg lige pludselig set dernede, vis mappe. Ja. Så trykkede Og jeg der, Det er og simpelthen sådan, min mappe, I skal trykke på, eller se Ja. mappen. og så bagefter, så kommer der det næste billede frem, og der trykkede jeg så se mappe, og så kommer jeg ind, og så kan jeg se de live, der lå derinde. Ja. Og så kunne Og jeg det- trykke på hver enkelt live, det har jeg så ikke taget billede af. Men det er også det, I skal gøre, fordi I skal ikke lave en Dropbox. Jeg betaler jo for at have en kæmpe Dropbox, for at jeg kan have alle mulige videoer og billeder og alt muligt til at ligge derinde. Så I skal bare kunne se dem direkte i min Dropbox. Så det er vigtigt, at I scroller ned i bunden og trykker på vis mappe og se mappe. Ja, jeg vil så sige, at jeg havde samme problem, men jeg kan ikke få det til at løse på min iPhone, men på iPad, der kører det fint. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men på iPhone kan jeg ikke, men på iPad, der kan jeg godt. Jeg har ikke prøvet på min computer, men jeg havde samme Altså, problem. På computer fungerer det fint. Hvad for en gruppe af de der billeder er lagt ind i? Så den der gruppe til dem, der mangler at gøre uddannelse færdig, er de ikke lagt ind i, nemlig. De er heller ikke lagt ind på Facebook. Nej, de ligger inde i den gruppe, hvor dem, der mangler at gøre uddannelse færdig. Det er et stykke tid siden. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde dem. Ja, når jeg tænkte op på dem, Dorte lagde ind, for de ligger ikke der. Nå, nej, den har hun lagt her, men jeg skal nok lægge dem ind. Okay. Jeg er altså heller ikke sikker på, at jeg ved, hvad det er for en gruppe, du lige mener, Jeanette. Nej, men det er jo fordi, du er ikke i den gruppe, Jeanette, fordi du er jo en af Nå. mine. Det er jo det er hele Nå. den gruppe, som mangler at gøre deres uddannelse færdig fra et andet firma. Nå, Og okay. den er I selvfølgelig ikke med i, fordi I er jo mine kursister, ikke også? Nå, okay. Men hvis I går ind i dem, der mangler at gøre deres uddannelse færdig for det gamle firma, der ligger der en step by step, og jeg prøver lige at gå op og se, hvornår den blev lagt ind. Nu har jeg også lagt billederne ind i den der gruppe til os, der mangler at gøre uddannelse færdig. Der har jeg lagt de 2 billeder ind, og jeg kan godt lige tage et billede af det næste billede, man så kommer ind, så jeg lige får lagt det ind samtidig med, så jeg lægger alle Ja. 3 billeder ind, så folk Det må kan du se gerne, det. fordi jeg har også haft problemer. Ja, og jeg har haft tagget Natasha Eberg i den i dag, så den ligger faktisk langt nede. Hvis man trykker på der, hvor jeg har tagget Natasha i beskeden lige ovenover, det er den besked, hvor det faktisk ligger i. De filer, der er lagt ind. Skal vi se. Jeg kan ikke finde dem lige nu, men jeg skal nok lige finde dem. Hvis ikke jeg kan finde dem, så lægger jeg billederne ind igen. Men Dorte har også lagt dem ind nu. Det, der er vigtigt, det er, at I trykker på vis mappe og se mappen. Hvor er det hen, man trykker på de der ting? Undskyld, nu spørger jeg nok dumt, men... Det er, når du for eksempel... Hvad er det, Hvor er I henne? Altså, hvor er I henne? Er I inde i Dropboxen? så skal jeg tagge dig. Er du med i den gruppe til os, der ikke har gjort uddannelse? Ja, det er Pernille. Det er Pernille, det her. Ja, ved du hvad, så prøver jeg lige at tagge dig i det her opslag, Pernille. Må du gerne. Så trykker du på det link, og så kommer der de der 2 billeder frem, og dem trykker du så på C-mappe, og dem, jeg har lagt frem. Det er noget med C-mappe, og jeg kan ikke lige huske, hvad den anden hedder, men... Det vil sige, når jeg vil gense en af de her videoer, så skal jeg ind i Dropbox, og så er det at gøre de der ting, ikke? Jo, Du skal bare følge det okay. link. du skal ikke ind i din egen Dropbox, men det link, jeg har lagt ind også, hvor I kunne finde det inde, der kan du gå ind, og plus, da jeg tilmeldte dig i Dropboxen, der har du også fået en mail, Ja. hvor der er et link i. Så der, du går ind Nå, både via den Nå, det er du det er link. i. Ja, det er link. Og så Og det er kommer du fint. ind og får den her træningsaften. Tilmeld dig for at samarbejde. Ja. Og så kommer du ind i den, der hedder træningsaften, og så skal du bare helt ned i bunden, hvor der er et blå link, der står Ja. hedder vis mappe.
Jamen jeg har simpelthen bakset med det der. Jamen, Det jeg er baksede perfekt. også vildt med det i dag, men så fandt jeg ud af, at hvis jeg gik længere ned på og tryk, fordi jeg tænkte, om jeg må bare det er, prøve med det er simpelthen i og så bunden fandt af jeg ud af det. skærmen. Jeg tror, den blå boks, det er jo det der tekst, den vi trykker på, når vi går ind og ser den live her, vi ser nu, Nej, for fordi eksempel. Jeg hvis tror, det du var det trykker samme. på den blå knap, så henter du Dropbox. Så du skal under den blå knap, og så står der, har du allerede den nyeste Dropbox-app, og så spørgsmålstegn. Og under den igen, der står der, vis mappe. Okay. Så jeg kan godt forstå det, at drille, fordi jeg har aldrig trykket på den blå boks der. Ja, og den hedder også, der er også den anden, der hedder bliv medlem af mappe. Det skal du heller ikke, men du skal ned under og se mappen. Okay. Det tror jeg Så sgu ikke finde ud af. I skal ikke trykke på den blå boks. I skal simpelthen trykke på det, der hedder se mappen. Eller vis mappe. Men jeg har ikke noget at se i mappe. Så det tror jeg, det er fordi, du er inde i din egen blå bog. Hvis du har oprettet din egen Dropbox, du skal simpelthen tilbage på det link, som der er blevet sendt til dig. Ja. Det er nede under det der kalenderen, og det der, hvor står 1930. Ikke? Ja, det er fordi, jeg lige går ind og kigget nu nemlig. Det kan andre jo selvfølgelig ikke se. Nej, altså tænker du her på træningsaften? Ja, altså, der står i kalenderen 1930, står der invite, og så .ics. Nej, det er ikke til det her møde her. Nå, så ved jeg sgu ikke, så ved jeg ikke, hvad det er for en, I snakker om. Jeg har fået en mail fra mig, dengang jeg meldte dig til. Skal jeg lige prøve at se. Prøv lige at se, om jeg kan finde den. Jeg ved ikke, om det er til nogen hjælp. Jeg har fået den mail den 25. oktober, hvis det er det, at man kan tror jeg, søge i de det. fleste har faktisk. Nu skal jeg lige prøve at se. Jo, det jeg har fået noget. Altså det er den 25. oktober. Er det til alt, hvad der kommer fremadrettet? Jeg skal lige se. 25.10. Ja. Jeg skal lige tjekke, om jeg kan se den. Der har jeg fået en mail i hvert fald. Ja, og hedder den invitation til Dropbox eller sådan et eller andet? Ved mig, der hedder den del træningsaftener med dig. Jeanette Ulriksen delte træningsaften med dig. Det hedder den ved mig i hvert fald. Via Dropbox. Kan du finde en, der hedder det, Pernille? Jeg kigger lige. Den ene har jeg heller ikke. Det så bare tak for dine ordre her. Jamen, det er en ordre. Ja, men det er dem, jeg har. Det er, hvad jeg har fra den 25. Ja, jeg har den heller ikke. Jeg kigger lige, fordi jeg ved, at I er tilmeldt herinde. Jeg skal bare lige se. Ja, der er også en den 12. oktober. Prøv at kigge den 12. oktober. Jeg tror også mere den 12. oktober, fordi den jeg sendte til dig, der er også en Dropbox ude til venstre, faktisk. Ja. Ja. Er det den altid, vi skal gå ind på? Ja, det er det samme link. Yes. Altså, ja. Men her der står der føj til Dropbox. Hvad siger du, der står? Føj til Dropbox. Jeg synes ikke, jeg har noget link. Hvis du trykker på den der føj til Dropbox, så kommer du ind til den, hvor du lidt længere nede skal trykke på vis mappe, eller ja. Ja, så kommer der de to, der du har lagt ind. Kan det passe? Ja, så skal du scrolle ned forbi den blå knappe. Ja, så kommer der to forskellige. Og så er der træning, en lille blå link, der hedder vis mappe. Nej. Og jeg har også Prøv at sende skærmbilledet. Når jeg kigger på den, så står der, at jeg har brugt 110% af min lagerplads. Jamen, det er fordi, du er inde i din egen. Jeg har bare fulgt det link der, det kan jeg fandme ikke forstå. Altså, den mail fra den 12. Den 12. 10. Der så folk til Dropbox, når jeg så trykker på den blå, der er, hvor det står i. Ikke den blå knap, vel? Nå. Du skal trykke på føj til Dropbox. Det er den blå knap, og så skal du gå ind
i nummer 2, og så skal du trykke på se-mappen, som er den næste skridt, men ikke den der blå firkant, men lige under den blå firkant. Jeg skal ikke se mappen her. Nej, der står bare her ved dele mappen træningsaften. Midter log på, log på for at se filer i mappen. Her står bare træning og prep og skabelon. Og... Jamen, det er jo videoerne. Ja. Men ovenover de 2 videoer, der står der nemlig, Hasse, du har brugt 110% af din lagerplads. Det er min går jeg ud fra. Ja, det er fordi, du har lavet din egen. Du skal prøve at have den slettet. Skal jeg gå ind og slette dem, tror du? Ja, I skal slette jeres egen Dropbox, fordi når du kommer ind på den måde der, så har du downloadet det til din egen Dropbox. Og så derfor er der ikke plads, ja. Så vil du selvfølgelig gå ind i den, hver gang du prøver. Nå, ja, det vil sige, at jeg skal egentlig helt slet. Jamen, så skal vi ikke have en Dropbox, eller hvad? Nej, du skal ikke have en Dropbox, fordi jeg har Dropbox. Du skal bare kunne kigge på det i min. Men nu har jeg jo en Dropbox i forvejen. Det er så fordi, jeg har nogle billeder med nogle forsikring og sådan noget. Så min advokat faktisk skal gå ind og kigge de billeder, ikke dine billeder, men nej, det jeg har til at ligge med forsikringen. Ja. Altså, der er spørgsmål du nok, om du så skal bruge en anden mail til min Dropbox, så du ikke får viklet de 2 sammen. Ja, for jeg tænker, at den automatisk gør det faktisk. Ja, og det kan godt være, hvis du har en anden mail, Pernille, som du prøver at sende til mig, så kan jeg invitere den. Ja, ved du hvad, det vil jeg prøve at gøre sådan noget. Ja. Skal jeg bare skrive den inde i vores gruppe, eller hvad? Ja, det bestemmer du selv. Jamen, det gør jeg sgu, det er nemmere. Ja. Jeg skal lige se, der var også, du sendte noget til mig, Hanne. Ja, jeg sendte lige et skærmbillede af det, du siger, man skal trykke på. Ja, har du prøvet at trykke på den, der hedder føj til Dropbox? Ja, så kommer jeg ind, hvor den siger, du har brug for en app, for at kan downloade. Og jeg skal ikke downloade, det ved jeg. Ja, der står bare, det skærmbillede. Hvad siger du? Prøv at sende mig det skærmbillede. Jeg har sendt den til dig, Snette. Yes, jeg ser lige, om jeg kan gøre noget. Det kan godt ske, det løser det, tror jeg faktisk. Skal lige prøve at se her. Den der. Nu har jeg lige sendt den til, som jeg så kommer ind på, når jeg trykker på det. Jeg har lige inviteret dig igen, Pernille. Ja. Har du gjort det på mail, ikke? Der skulle gerne komme et link til den mail, du lige har delt med mig. Godt, jeg prøver lige at gå ind og kigge. Så ser jeg lige, hvad du har fået, Anne. Det var du sendt til mig. Ja, så er der den der hent nyeste app. Nedunder den, der står, der har du allerede den nyeste Dropbox app. Og nedunder den, der er der et blå link, der hedder vis mappe. Aller nederst på dit billede. Nej. Jeg kigger på det billede, du har sendt mig. Ved du hvad, det fungerer. Den skriver sgu det samme, den gør. Det er ikke engang løgn. Hvor du siger trykker du det på det link med den nye, Jeanette. Ja. Det er fordi, du skal scrolle en lille smule ned. Nu er jeg faktisk lige prøve at lave en optagelse. Der kan godt være, der er jeres stemmer. Helt bunden, Hanne, for jeg kan se linket på den, du har vist til mig. Og hvad du siger, den hedder dernede? Har du allerede den nyeste Dropbox-app? Ja, der skal du længere ned. Lige der under er den, ikke mere. der er der vis mappe. Altså den blå, hvor der står vis mappe. Jeg har lige sendt den til dig. Jeg troede, jeg skulle ind og lære negle. Jeg troede simpelthen ikke, jeg skulle ind og lære IT. Kan du se det billede, jeg har sendt til dig, Hanne? Jeg tror, det der kalder rigtig mange, det er, at du skal faktisk scrolle en lille smule ned på siden, for at det der kommer frem med, hvor der står vis mappe. Når du sådan lige kommer ind,
så kommer der den der blå boks, hvor der står hent nyeste app, eller Og download, det er eller hvad nu det selvfølgelig end gør. fordi Dropbox, det er jo fordi Dropbox vil jo gerne have, at I laver en Dropbox, fordi så skal I jo Præcis. betale for at have en stor Dropbox, Ja. men det er sådan, at I kan se direkte i min Dropbox. Kunne du se den firkant, jeg har skrevet til dig på billedet, Hanne? Ja, og når jeg så trykker på den, Så kommer der et jeg billede ind. mere. Ja, så kommer jeg jo så ind i igen, du har brug for den nye app, og så videre, så Og så videre. scroller du ned i bunden, og så står der se mappen på samme måde som her. Ellers så send mig billedet, så skal jeg lave en firkant til dig, hvor du kan se, hvor du skal trykke. Når jeg gør det, så får jeg, at adressen er ugyldig. Jeg får stadigvæk den der. Ja, det der med adressen den ugyldig, gruppen det til får jeg den. også. Det får jeg også på min iPhone, men ikke på min iPad. Det er fordi, I skal ikke have iPhone. Det er noget skrammel. På min iPhone virker det, hvis jeg lige sige. Jeg sidder og arbejder på iPhone lige nu, så vi kan se. Jeg bruger ikke andet, altså. Nej, det men gør det jeg er, heller ikke. det er nok også, fordi det er din konto. Nej, for jeg ved, der er andre, der bruger iPhone også. Ja, men jeg bruger nemlig også iPhone. Jeg har normalt aldrig haft problemer med noget med den, men lige det her, det driller. Altså, jeg får den lige meget, hvad mail den er på. Så får jeg den der, jeg har lige sat skærmfremdagen og lagt op i gruppen. Ja. Prøv lige at høre. Nu har jeg pålagt en optagelse ind, hvor jeg viser, når jeg trykker på linket, der for eksempel er inde i vores gruppe, den der med os, der mangler uddannelser. Hvis du trykker på det link, så har jeg simpelthen trykket på det link, Jeanette har lagt ind en gang for lang tid siden. Og der har jeg så lige lavet en screenoptagelse, hvor den viser, hvordan du gør for at komme videre ind og se de 2 videoer, der ligger derinde. Og den ligger nu her i den her chat, som en besked, hvor I bare skal trykke. Der er godt nok kommet lyd på, og alt muligt kan jeg se. Det gør ingenting med det. Men det er simpelthen, jeg tror simpelthen, det er fordi, de får ikke scrollet op på, de får ikke scrollet ned ad siden, og så driller den rigtig meget, fordi det var også det, der drillede mig først. Ja. Nej, fordi at når jeg trykker på vis mappe, får jeg det andet billede, jeg lige har lagt ind i gruppen. Og det gør jeg også, selvom jeg trykker på det link, du er langt oppe, du har lagt i en mappe, og det får jeg, når jeg trykker på den, der er sendt på mail. Jamen, du skal jo prøve at trykke på den der, der hedder træning fransk og træning prep. Hvis du går ind og trykker på dem, så kommer videoerne frem hver især. Du skal ikke kigge på noget af alt det der med, at du har alt muligt overbooket eller noget. Du skal bare gå ind og trykke. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er Pernille, der har sendt det. Der skal du trykke på den, der hedder træning fransk, Pernille, og træning prep. Så kommer du ind på videoerne. Jeg trykker viser mig. Jeanette, jeg får det samme billede igen. Nu sender jeg det lige til dig igen, men jeg kommer ikke videre end den bliver ved med at sende mig tilbage til den samme. Nu sender jeg lige den igen, som jeg lige har fået. Hvor er det, I sender henne? Herinde i chatten, eller hvad? Nej, Hanne sender direkte til mig. Nå, okay. Du har ikke trykket på den, der hedder vis mappe? Jo, det har jeg, og så får jeg det billede, som jeg lige har sendt til dig igen. Den bliver ved med at sende mig tilbage til den samme. Jeg tror, du er nødt til at lave en video af det, Hanne, fordi det lyder virkelig underligt. I skal kunne trykke på de 2 link, og så skal det kunne virke. Det gør den ikke. Men hvordan laver jeg sådan en video, og det sidder og laver? Når du har din telefon, så kan du scrolle. Nu skal jeg lige se, hvordan scroller man op eller ned? Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Du scroller nedad. Altså, nej, det vil sige, du scroller. Jeg skal bare lige have Jeanettes, du scroller ellers så nedad. bliver jeg forkert. Og så skal der gerne være sådan en her. Så optager den nu, hvad det er, du gør på din telefon. Hvordan må jeg se den igen? Jeg skriver den.
I 2 sekunder. Jeg skal lige have den frem igen. Skærmoptagelse, er det den? Ja, Går lige et Sådan. udvidet den skal se sådan der ud. Står du I kan komme boks også. Nå, jeg vil hoppe af, piger. Kan I have en fortsat god aften, og tak for i dag. Tak i lige måde. Så du den, Hanne. Ja. Nu går jeg i gang. Og så skal du selvfølgelig vise, hvad det er, at du, hvad det er, du trykker på. Så nu har jeg trykket på den 3 gange. Den blev ved med at sende mig tilbage. Hvordan stopper jeg så den her optagelse? Så oppe i dit hjørne, der er der sådan en rød oval ting. Ja, Du så kan se, at du optager, så kan du trykke på den, så stopper den. godt. Og hvor har den så lagt sig? Så ligger den inde i billeder. Så ligger den i billeder. Ja. Har du gjort det på mail? Videoer der. Jamen, jeg bliver jo fandme IT-geni. Næsten. Så sender jeg den lige til dig, Jeanette. Yes, så kan jeg lige prøve at se, hvad der sker. Det er godt, du har sat tid ekstra af i dag. Sådan der, yes. Jeg lurer lige igen, Hanne. Hvad siger du? Jeg lurer lige igen 2 sekunder. Ja. Jeg tror altså, det igen er fordi, at du har lavet en Dropbox måske. At Den så har jeg bliver slettet. for dig. Jeg har ikke nogen. Har du slettet den? Ja. Så den har jeg slet ikke. Jeg kan ikke svare dig på, hvorfor den bliver ved med at køre i ring, for det har jeg ikke set før. Nej, og det er rigtigt, det gør den, ikke? Altså det ser sådan ud på din video i hvert fald, og det er Ja. meget mærkeligt. Og jeg er ved at være sindssyg. du Jeg bør- lige siden vi skrev sammen sidst, jeg blev sindssyg, for jeg kan ikke få det til at virke. Nej. Og hvad er det, du prøver på? Og komme ind og se vores videoer. Nå, nej, er det på, på hvilket, er det på en Nå, telefon? min Nej. telefon! Det er på min telefon. Okay. Har du prøvet på en iPad eller på din computer? Nej, det har jeg ikke, fordi jeg har kun en iPad, og jeg har jo ikke mail på min iPad. Det er jo derfor, at jeg også samtidig bøvler lidt med at få mit meeting-ID frem. Jeg skal lige prøve det via min mands telefon. Fordi jeg kan jo igen ikke gøre det på min egen, da min egen jo har Dropboxen. Ja, Så jeg er lige lidt handicappet med at hjælpe lige nu. Men Jamen, jeg selvfølgelig. prøver lige at invitere ham til, til træningen. Og så filmer jeg, hvad det er, jeg gør, når det er på hans telefon, for at få det til at virke. Og så Ja. kan jeg sende det til dig bagefter. må du meget gerne. Skal vi ikke prøve det? Jo, det er så fint. Ellers så kommer jeg til Hammel. Altså ikke i aften. Ja. Nej. Så kommer du op, og så kigger vi på det.
Ja, Skal vi ikke aftale det? jo, det er så fint. Okidoki. Jo, Jamen, så tænker jeg, at de fleste er også hoppet af, fordi de har fundet ud af det med Dropboxen, og der er lige nogle andre, vi også lige skal kigge på, kan jeg se. Det er også fint nok. Men ellers har jeg der er tilbage. Er der andre spørgsmål, inden vi lige lukker af for i dag? Jeg har ikke. Nej, tak. Og tak for i dag. Ja, selv tak. Jeg håber i hvert fald, at jeg har fået en masse ud af det alligevel, selvom at det lige blev en masse om Dropbox også. Men så har vi også det på træningen. Du har svar på mine spørgsmål, så det var dejligt. Tak. Det var godt. Men Hanne, jeg prøver lige at se, hvad vi gør med en telefon heroppe, og så sender jeg den video til dig, og ellers så må du komme op, så kigger vi på det. Skal vi ikke aftale det er så fint. Jo, det gør vi. Det er i orden. Kan I have en fortsat god aften? Jamen, tak i lige måde. Tak. Hej hej. Hej.